Øhm, noget sådan lidt i den stil, men Ja. det står vel inde i systemet. Ja, og det er sådan, at hvis der ikke er sket nogen store ændringer, så er det rigtigt, så vil man afvise den, hvis der er gået Jo, men et år i hvert fald. definerer man som store ændringer? Ja, man kan sige, store ændringer kunne være, at en af jer var flyttet, eller at der var en af børnene, der var kommet nogle nye oplysninger på, som hvis børnene for eksempel var begyndt at mistrives meget, fordi man jo, hvis de trives, så vil man sjældent ændre på det, men hvis der pludselig var kommet en bekymring, en underretning eller en bekymring for skole eller andre steder fra, så vil man tænke, at det er sådan det er en ændring, som som er betydelig for børnene, altså som påvirker børnene, så det skal være i forhold til dem, at man kigger på, om der er sket nogle ændring i deres liv, som er betydelig. Så man arbejder slet ikke hen mod, at der skal være en 7-7-ordning inden for familieretshuset, eller hvad? Jo, man kan sige, at en 7-7-deleordning kræver jo i hvert fald som minimum, at forældrene kan samarbejde omkring børnene. Og så kigger man også på børnenes alder, og man kigger på, hvad de har været vant til. Men, så der er sådan nogle faktorer, som vi altid er... Okay, der bliver jeg nødt til at afbryde dig. Hvad hvis den forælder, der har børnene, ikke ønsker at samarbejde? Ja, det er jo et kæmpe problem, fordi hvis den ene ikke ønsker, så er det ofte det samme som, at der så er et dårligt samarbejde. Og det er jo rigtig bekymrende, fordi det altid påvirker børnene, når forældrene ikke kan samarbejde. Så man kan sige, så hvis den ene ikke har et ønske om det, så er det det samme som, der så ikke er et godt samarbejde. Ja, men hvorfor får den forælder så lov til at beholde børnene? Altså nu kender jeg jo ikke en sag, så jeg har ikke læst begrundelsen for, hvorfor at de må have bopæl der og være mest der. Men der må have været givet en begrundelse for det. Jo, men nu spørger jeg bare sådan generelt. Fordi du siger, at man ikke flytter børnene, hvis de mistrives. Hvor gamle er dine børn? Hvis de trives. Min søn, han er 4 år, min datter, hun er 6,5 år. Okay. Og din datter på 6,5 år, så har de børnesamtale, eller har hun? Nej, det har hun ikke. Okay. Jeg vil rigtig gerne have, at hun kommer ind og snakker med nogen, fordi hun vil rigtig gerne se mig noget mere, og hendes mor vil ikke samarbejde. Hun vil gerne have, at hun bliver hentet fra skole. Hun sidste gang, jeg snakkede med hende i telefon her, der ville hun gerne sige, så sagde hun til sin mor, mor, snak med far, så jeg kan komme noget mere hos far, og moren afviser bare at snakke. Ingen kommunikation, ingen samarbejde. Jeg føler, at mine børn, de bliver holdt fanget. Jeg har prøvet at lave underretning i kommunen siden april. Kommunen, de afviser mig også fuldstændig blank, fordi jeg har ikke nogen forældremyndighed. Og jeg har råbt og skrevet af kommunen. Du har ikke del i forældremyndigheden? Nej, jeg har ikke nogen forældremyndighed. Den har jeg også mistet. Så jeg bliver bare fuldstændig afvist i kommunen og politiet, og jeg har prøvet alle mulige ting. Og jeg har 2 børn, der... Hvad er til, at du ikke længere har del i forældremyndigheden? Ja, den har jeg mistet inde i familieretshuset, fordi I gav hende den midlertidigt. Så mistede jeg den senere i landsretten. Og hvad var begrundelsen for, at de ikke tænkte, for der skal meget til, at man ændrer ved en forældremyndighed? Det ved jeg så ikke, om der skal. Jeg synes ikke, der skal særlig meget tid. Det er jo, hvad er definitionen af meget? Ja, altså man kan sige, fordi forældremyndighed er jo i virkeligheden handler rigtig meget om, når børn ikke er myndige, så skal forældre skrive under på de ting, børn har brug for underskrift på. Det kan være pas, ikke? Eller hvis de skal udredes i det psykiatriske system, eller underskrift, som er krævet, fordi børnene er under 18 år. Så derfor, hvis man tænker, at det er vigtigt, at det kun er den ene forælder, der har forældremyndigheden, så tænker jeg, at der må have været nogle forhold, hvor man har tænkt, der er virkelig en forælder, der enten slet ikke vil samarbejde, eller hvor der er nogle udfordringer, som er meget voldsomme. Fordi som udgangspunkt tænker man jo, at
at da de forældre har fået deres børn sammen, så skal de jo også have fælles forældremyndighed. Problemet er, at min ekskæreste, hun overhovedet ikke vil samarbejde på nogen som helst måde. Og det udnytter hun til at beholde børnene og afskære mig fra børnene. Og har beskyldt mig for alle mulige mærkelige ting, som jeg skal så i 3,5 år nu har kæmpet for at modbevise, og har været til overvåget samvær. Jeg så ikke mine børn i 2 år. Hvor hun bare var gået under jorden. Jamen, hun har beskyldt mig for at være psykisk syg, og at jeg ikke er i stand til at passe børnene, og alle mulige ting. Og hun har så også samtidig taget børnene under jorden og gemt sig, og ligesom holdt dem væk fra mig, så jeg ikke kunne få kontakt med dem. Og så har hun samtidig også beholdt økonomi fra hussalg, så jeg var fuldstændig økonomisk på røven, fordi hun nægtede at give mig den andel af hussalget, og det gør hun stadigvæk, og det skal vi også i retten om. Så jeg har haft svært med at have et sted at bo på grund af det, og ja, altså gået fuldstændig psykisk ned med hvad det hedder, med miste kontakt til mine børn. Så har du et sted at bo lige nu, Mikkel? Ja, nu har jeg har boet her i 3 år nu her. Jeg fik en lejlighed i 2021. Men altså jeg har også børnene til overnatning nu her. Jeg ser dem 30 timer her. Men de skriger jo konstant efter at vil være noget mere med mig. Og har udtrykt det sidste år, at de meget gerne vil hente sit børnehave og skole. Rigtig meget min datter givet udtryk for, at hun har startet i skole her sidste år i 0. A. Og altså har det sidste år konstant sagt, at hun vil gerne hente til skole, og har bedt hendes mor om at snakke med mig og sådan nogle ting, men hendes mor siger bare bla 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 bla. Så har jeg prøvet at snakke med hendes advokat, og men hendes advokat siger bare, men hun er interesseret i samarbejde og bla bla bla. Men det er hun reelt ikke, fordi der er ikke, altså hendes ord og handlinger hænger slet ikke sammen. Hun er bare en løsløgner, og siger bare hele tiden over for systemet, at hun vil gerne samarbejde. Men det vil hun inderst inde ikke, der vil hun bare gerne beholde de her børn her. Og det er sådan lidt, altså, jeg føler bare, at mine børn de er kidnappet, og hun har jo så flyttet rigtig langt væk for at komplicere det endnu mere, ikke? Så jeg er sådan lidt, jeg ved ikke, hvad man kan gøre, fordi systemet siger hele tiden, at altså kæmper meget på hendes side. Har du været i kontakt med foreningen Far? Har du talt med dem om? Hvad skulle de kunne gøre? Jamen, jeg ved ikke om, altså nogle gange kan man jo brug for noget råd og vejledning for nogen, hvor man ved, at der er nogen, der har været i lignende situationer. Det kan nogle gange være befriende, og altså fordi du er ret afmægtig i det, det lyder som om, at du i virkeligheden er låst. Og jeg men hvad kan de gøre? En fornemmelse af, at du faktisk ikke kan gøre, så meget ved din situation lige nu. Nej, men jeg siger bare, hvad kan foreningen Far gøre? Ja, nogle gange kan det bare være rart at tale med nogen, som kender til, fordi de har... Men hvad kan de gøre, udover det er rart? Jeg tror ikke, de kan gøre noget. Okay, men så er det jo ubrugeligt jo. Jeg tror ikke, de kan gøre noget andet, end at møde dig i, hvor svært det er. For jeg tror faktisk ikke, med det du beskriver, tror jeg faktisk ikke, at der lige nu er mulighed for at ændre det, hvis jeg skal være helt ærlig. Du har fået taget forældremyndigheden fra dig, og du er op mod en mor, der slet ikke vil samarbejde med dig. Der tænker jeg, at du skal holde rigtig godt fast i de der 30 timer, og simpelthen bare glæde sig over og gøre alt, hvad du kan, for I har det så jeg skal acceptere, at mine børn bliver udsat for simpelthen et tilbageholdelse. Og det er ikke noget, systemet kigger på. Okay, vi har en mor her, der overhovedet ikke vil samarbejde og tilbageholder børnene og rent faktisk udsætter dem for en anden form for forældrefremmedgørelse, fordi de ikke kan få lov til at se deres far. Jeg kan ikke forstå, hvorfor... Hvad siger du? Og Mikkel, du ved garanteret godt, at hvis der er en fuldbyrdelsesklausul, så kan du gå i familieretten, hvis hun ikke overholder jeres samværsaftale.
Jeg har Jo, en jo, men det gør fornemmelse af, at hun. du har været igennem systemet nogle gange, også fordi du har været udsat for overvåget samvær. Du ved, hvor det er, du skal gå hen, hvis du ikke får lov til at have de 30 timer, som du lige nu har ret til at Men se jeg siger din jo ikke, film. at jeg ikke får lov til at de 30 timer. Jeg siger, at jeg gerne vil se mine børn noget mere. Og mine børn siger også, at de gerne vil se mig noget mere. Ja, og det er ikke nok. Ikke når I har været i retten, og der er blevet truffet en afgørelse. Hvorfor er det ikke nok? Så er det... Hvorfor er det ikke nok? Hvad er det, der siger? Hvorfor siger systemet, at vi ikke har ret til noget mere samvær, når mine børn også ytrer, at de gerne vil se mig, og de vil gerne hentes fra skole? Hvorfor er systemet sådan her? Systemet går ind og laver psykisk vold mod mine børn, hvis de afholder dem fra at se mig noget mere. Ja, og du har helt klart en afgørelse fra familieretten, hvor du kan se, hvad der er begrundelsen. Og hvis du ikke kan huske det, så vil jeg gerne slå dig op, hvis du gerne vil have, at jeg går ind på din sag. Jo, men nu spørger jeg bare lige dig her. Hvorfor mener I i familieretshuset, at mine børn ikke har ret til at se mig noget mere, når de giver udtryk for, at de gerne vil hentes i børnehave og skole? Det er der truffet afgørelse om, og jeg er slet ikke i tvivl om, at i den afgørelse har der været en begrundelse. Jo, men det er jo længe siden. Sådan. Men nu tænker jeg fremadrettet. Hvorfor vil man så ikke give børnene noget mere samvær? Det må der være en grund til. Nej, nu skal vi ikke kigge på grunden tidligere. Jo, prøv at høre, man kan ikke tale generelt om børn. Man taler om børn i forhold til deres forældre, selvfølgelig. Fordi man kan ikke sige, at det er ens for alle børn. Alle børn er jo forskellige, og alle forældre er forskellige. Så man har kigget på, hvordan er dine forældreevner, og hvordan er deres mors forældreevner. Okay. Så har man truffet en afgørelse, og den kan man ikke ændre ved. Og hvordan skal man afgøre mine forældreevner, når jeg ikke ser børnene? Der har været lavet en helt overvåget samværsrapport, hvor der også er blevet lavet et helhedsindtryk i den. Der er jo i din tale, lyder det som om, at der er truffet nogle beslutninger ud fra nogle afgørelser. Jeg ved ikke også, om der er høre her. Hvordan skal jeg overbevise systemet om, at mine børn skal se mig noget mere? Hvis jeg var dig, så ville jeg virkelig gøre alt, hvad jeg kunne for, at de 30 timer, du har hver 14. dag, at de bliver så gode som muligt. Ja. Så så om nogle år, når dine børn er blevet så store, at man vil tage dem til en børnesamtale, om nogle og når der er gået noget tid, som gør, at du har noget tid. Du er nødt til at, hvis du hele tiden afbryder mig, så kan jeg jo slet ikke, så kan du slet ikke høre, hvad jeg siger. Nej, fanden. Du er nødt til, der skal gå et par år før, at de ikke afviser din ansøgning. Og når der så er gået et par år, og du søger, så ved du, at man igen vil kigge på fuldstændig de samme ting, som man har kigget på tidligere. Hvordan ser det ud med psykisk sygdom? Hvordan ser det ud med bolig? Hvordan ser det ud med, hvad de ellers har kigget på ved dig? Og så vil man kigge på, ser det bedre ud nu? Og så vil man også høre dine børn. Hvordan har de det? Og så vil man også kigge på jeres samarbejde. Og jeg kan godt forstå, at det der med, at du er op mod en mor, der ikke vil samarbejde. Hvordan kan du så overhovedet gøre noget ved det? Og du er op mod, at du har fået taget din forældremyndighed fra dig. Det er også noget rigtig lort. Men du skal sikre, at børnene har det så godt som muligt hos dig, så du i hvert fald ikke får taget de 30 timer fra dig. Og så du forhåbentlig på et tidspunkt vil man tænke, at børnene de har det så godt hos dig, at man godt kan udvide de 30 timer. Ja, og det er der, vi er nu. Det skal udvides. Hvis du er blevet afvist, din ansøgning er blevet afvist, så er det for tidligt at sende en ansøgning. Jo, men nu er der jo gået tid, siden jeg har ansøgt sidst. Hvor lang tid er der gået, siger du? Det sagde jeg ikke, men jeg siger, der er gået tid. Hvor lang tid er der gået? Der er vel gået en 4 måneder eller noget den stil. Og det er langt fra nok. Der skal gå mindst et år. Hvorfor det? Mindst et år. Fordi man kigger på, hvis der skal ske nogle ændringer, så kigger man ikke på, hvad der er sket inden for 4 måneder. Så kigger man på meget længere tid. Og det har du også fået at vide. Det er også derfor, du har fået afvist din ansøgning. Nå, men altså, vi var i retten i januar, så det vil sige, der er gået 7 måneder siden, at samværet det har men din advokat har garanteret vejledt dig om, at der skal gå mindst et år. Okay. Har du ikke haft en advokat i forbindelse med, at du har været i retten? Nej. Okay, så du har været i retten alene uden advokat? Ja. Ja. Det kan man godt.
Det kan man godt, ja. Jeg har også været i landsretten alene uden advokat. Og Mikkel, hvordan er din indtægt? Er det fordi du selv skal betale for det? At du har Nej, det er fordi jeg ikke er interesseret i at have en advokat. Men det er jo heller ikke relevant om man har en advokat eller ej. Det er jo mere hvordan I afviser at børnene ikke skal se mig noget mere. Det er jeg meget interesseret i, hvorfor I gør det. Du står jo super dårligt, Mikkel, ved at du har ikke nogen advokat, du har fået taget din forældremyndighed fra dig, du kan ikke få lov at se dine børn mere end 30 timer hver 14. dag, du har været udsat for overvåget samvær, du er blevet beskyldt for at være syg og alt muligt. Ja. Hvis jeg var dig, ville jeg virkelig overveje. Altså jeg mener, hvis det var gået super godt med ikke at have en advokat, så ville jeg da fortsætte med det. Men hvorfor skal man være tvunget til at have en advokat? Det er gået super godt, så jeg synes, du skulle overveje en advokat. Det synes jeg virkelig, du skulle. Men advokater er ikke afgørende i det her. Jeg er mere interesseret i, hvordan I vurderer sagerne inde hos jer, om jeg har en advokat eller ej. Det er lidt lige meget. Det vil en advokat også kunne vejlede dig om. Jamen vejledning, det er ikke det, der det skal bruges. Jeg kan godt selv læse mig til alle de her ting her. Hvad er det så, du spørger mig om? Jeg spørger dig om, hvad det er, der skal til, og hvorfor I afviser, at jeg skal se mine børn noget mere. Det har jeg jo fortalt. Okay, ja, men jeg er bare lidt, det undrer mig bare lige lidt, at I ikke kigger på, altså hvordan, jeg kan ikke se, hvordan jeg skal overbevise systemet, for at mine børn skal se mig noget mere. Lige meget om jeg har en advokat eller ej, så ændrer det jo ikke på, hvordan I kigger på tingene. Nej, fuldstændig rigtigt. Ja. Så derfor er det rigtigt, du kommer ikke til at få behandlet din sag lige nu. Nej, derfor er det jo lige meget, om jeg har en advokat eller ej, så det er jo dumt at rådgive til, at jeg har en advokat, fordi det ændrer jo ikke på, hvordan I kigger på tingene. Nej, jeg synes bare ikke, det er gået så godt for dig i retten. Og derfor tænker jeg, at du måske skulle overveje næste gang, du går i retten, fordi du har fået taget din forældremyndighed fra dig. Det siger ikke, at du ikke havde fået, hvis du havde haft en advokat. Jeg tænker dengang, der havde jeg en advokat. Vi anbefaler altid, at man går i retten med en advokat. Jo, og især hvis man ikke har særlig høj indtægt, så bliver udgifterne jo dækket, så er du ikke engang en udgift forbundet med det. Nej, altså jeg vil sige, dengang i landsretten, der havde jeg en advokat. Okay. Det har jeg ikke haft efterfølgende, fordi jeg netop mistede det. Hvis jeg var dig, så ville jeg læse på de afgørelser, der er truffet, for der står, hvad det er, der skal til. Der vil du kunne læse ud af dem, hvad der rent faktisk skal til, for at du kan komme til, altså hvad det er. Men det har du også sagt jo, der skal samarbejde til, men når moren ikke vil samarbejde, hvad gør man så? Ja, så er der ikke noget at gøre. Så kan hun bare beholde barnet for evigt? Ja. Ja, det sagde du lige det. Du sagde ja, der er ikke nogen konsekvenser for, at man ikke ønsker at samarbejde. I virkeligheden, så hvis jeres samarbejde er dårligt, du kan jo ikke tvinge hende til at samarbejde, kan man sige. Hvorfor kan systemet ikke tvinge hende til at samarbejde? Hvordan havde du tænkt, at man skulle gøre det? Det ved jeg ikke, men hvorfor kan I ikke det? Altså, fordi det skal da ikke gå ud over børnene, at den ene person ikke vil samarbejde, så kan hun bare beholde børnene, indtil de bliver voksne. Ja, det er sådan jeg skulle til at sige, det er sådan en kvinde, du har fået børn med, som ikke vil samarbejde med dig. Og det ved jeg ikke, hvorfor hun ikke vil samarbejde med dig. Men det er det, du siger, at det er sådan en mor, der er. Ja. Det kan vi ikke tvinge folk til, ligesom vi heller ikke kan tvinge dig til at samarbejde. Men hvorfor skal det gå ud over samværet med deres far? Fordi det altid påvirker børn, når forældre ikke kan samarbejde, lige meget hvis skyld det er. Ja, lige præcis. Men hvorfor skal det gå ud over, at børnene ikke skal se den ene forælder? Fordi det påvirker børnene rigtig, rigtig meget. Det påvirker deres udvikling og trivsel. Ja, men hvorfor skal man... Deres forældre ikke kan samarbejde. Hvorfor? Men det er jeres problem, det er ikke børnenes problem. Så I skal finde ud af at få det til at fungere, hvis I ikke kan. Det er da også børnenes problem. De bliver holdt væk fra den ene forælder. Ja. Men hvis forældrene ikke kan finde ud af det, så må man jo finde en anden løsning, som bestemt ofte ikke er den bedste, men som er den løsning, der så er, når I to ikke kan finde ud af at samarbejde. Ej, ikke to. Jeg kan godt finde ud af at samarbejde. Hun ønsker ikke at samarbejde, fordi hvis hun bare lader være med at samarbejde, så siger systemet jo, så kan hun bare beholde børnene. Det har du også lige sagt jo. Ja. Jeg kan ikke tvinge nogen til samarbejde. Okay, men så kan man jo udnytte det til at beholde børnene. Og det stopper systemet slet ikke. Fordi det kan de jo bare beholde. Nej, siger du? Ja, det ved du. Du har op mod, du har jo lige oplevet, hvad der sker, så det ved du godt. Hvorfor gør I det? Hvorfor tillader I det? Altså, det er ikke, ved du hvad, det er ikke vores ansvar at få folk til at samarbejde. Det er noget, de selv skal vælge. Ja, men det er jeres ansvar at beskytte børnene, ikke også? Og hør,
Du er nødt til at læse din sag, hvis du er i tvivl om, hvorfor det er, du ikke må have mere samvær. For det står der i din sag, Mikkel. Det ved jeg. For man træffer men det er jo... aldrig afgørelse. Man træffer aldrig afgørelse, uden at man begrunder det. Nej, det er fint nok, men jeg ved også godt hvorfor, men jeg prøver at finde ud af, hvad der skal til, for at jeg kan få noget mere samarbejde, eller samvær. Og hvis du siger, at systemet ikke vil give noget mere samvær, hvis den ene ikke vil samarbejde, så kan jeg ikke få mere samvær jo. Lige meget om jeg ændrer de ting i mit liv, så vil I ikke give noget mere samvær, hvis moren ikke vil samarbejde, og det vil hun jo ikke. Så hvad er det, jeg skal gøre? Jeg synes, du skal passe på de 30 timer, du har. Det gør jeg så sandelig også, men hvad skal jeg gøre for at få noget mere samvær? Jeg tror ikke, du lige nu kan gøre noget for at få noget mere samvær. Jeg tror, du lige nu bare skal passe på det, du har. Så lad os antage senere hen i livet, hvordan får jeg noget mere samvær med mine børn? Hvordan får mine børn mere samvær med mig? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Jeg har ikke læst din sag, og det lyder som om, at det er en svær sag, når de har taget forældremyndigheden fra dig. Men hvordan skal du så kunne rådgive mig, hvis ikke du har læst din sag? Hvad siger du? Jeg kan ikke sige mere, end det, jeg har sagt. Nej, men så har du ikke rigtig rådgivet mig. Det var jo det, jeg gerne vil have noget rådgivning om, hvordan jeg får noget mere samvær med mine børn. Ja, det beklager jeg. Det kan jeg ikke hjælpe dig med. Men hvorfor læser du ikke min sag, så du kan rådgive mig? Fordi jeg ved, der er rigtig, rigtig mange, der har læst din sag og forsøgt at rådgive dig. Mikkel, jeg har forsøgt at rådgive dig. Men det kan du ikke. Jeg har forsøgt at rådgive dig med det, jeg kan. Og jeg kan ikke rådgive dig med mere. Det beklager jeg. Jeg kan ikke løse dine problemer for dig. Det er rigtigt. Det kan jeg ikke. Men hvad for nogle problemer tænker du skal løse? Fordi det eneste, jeg spørger om, det er, hvad der skal til inde i familieretssystemet, for at jeg får noget mere samvær. Men det kan du ikke svare på. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Så hvordan finder jeg ud af det? Ved at læse din sag. Ej. Jo. Jeg skal læse min sag. Ja, du skal læse de afgørelser, der er truffet. Men dem har jeg selvfølgelig læst. Der vil du kunne se, hvad det er for nogle bekymringer, og hvad det er, du skal arbejde med. Jeg skal ikke arbejde med noget. Fordi jeg har en bolig, jeg har det fint, jeg har et fint helbred og psykisk og det ene og det andet. Men mine børn bliver tilbageholdt af en mor, der ikke vil samarbejde. Og du siger, at inde i familieretshuset, der kan I ikke gøre noget, hvis forældre ikke vil samarbejde. Så kan de bare beholde børnene. Så hvordan skal jeg få noget mere samvær, når den anden person ikke vil samarbejde? Det kan jeg desværre ikke hjælpe dig med. Det beklager. Jeg har rådgivet dig så godt jeg kunne, og hvis du ikke kan bruge det, så beklager jeg, men jeg kan ikke rådgive dig bedre end det her. Men jeg kan slet ikke... Mikkel, det kan jeg ikke. Der er ikke noget rådgivning i det, fordi du har ikke noget svar på, hvordan jeg kan få noget mere samvær. Nej, det har jeg ikke. Det har du fuldstændig ret i. Men har du en kollega, jeg kan snakke med så? Fordi Nej? Så jeg kan slet ikke få noget samvær mere, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, fordi familieretshuset kan heller ikke hjælpe mig. Det er rigtigt. Det er rigtigt? I kan ikke hjælpe mig? Ikke som det er nu. Du skal vente, og så kan du sende en ansøgning igen om et år. Men det kan jo være lige meget, hvis jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Det ved du, fordi du skal læse din sag, Mikkel. Og jeg kan høre på dig, at du ved udmærket godt, hvad der står i din sag, at du skal gøre. Og det skal du gøre, og blive ved med at gøre. Så næste gang du kommer ind, og din sag bliver behandlet, så kommer du til at stå bedre. Hvordan kan du vide, at jeg ved det? Jeg tænker, du har da forholdt dig til din sag selvfølgelig. Du ved da udmærket godt, hvorfor de har sagt, at du kun må få 30 timer og ikke mere. Nej, det er egentlig noget fis, det der står. Jeg er på ingen måde enig med det, der står, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvordan ved du det? Du har ikke læst min sag, jo. Man behøver ikke være enig i det, der står. Hvorfor læser du det ikke? Og så rådgiver mig, som jeg har bedt om. Jeg kan ikke rådgive dig mere end det her. Det beklager jeg. Men du har ikke rådgivet mig overhovedet, jo. Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre, andet end... Nej. Jeg kan ikke rådgive dig mere end det, jeg har gjort. Men hvorfor fanden arbejder du inde i familieretshuset, hvis ikke du kan rådgive dem, der ringer ind? Hvis du ikke engang har læst min sag? Det beklager jeg. Men kan du ikke læse i den sag, og så fortælle mig, hvad jeg skal gøre? Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke? Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Altså... Prøv at høre her. Man ringer til den her rådgivning for at høre, om man skal sende en ansøgning ind eller ej. Og det har jeg rådgivet dig om. Jeg har sagt til dig, det skal du ikke, for den vil blive afvist, for det er alt for tæt på, at du lige har haft din sag behandlet i retten. Jeg har svaret på dit spørgsmål. Jeg kan ikke hjælpe dig med mere. Nej, men det var et spørgsmål, men jeg vil gerne finde ud af, hvad det er, jeg skal gøre for at få noget mere samvær. Ja,
Og der er du nødt til at læse din sag. Jeg har læst min sag, men jeg vil gerne finde ud af, hvordan jeg skal gøre det i forhold til Familieretshuset. Hvad skal jeg skrive i min ansøgning, når der er gået længere tid? Mikkel, vi kører i ring. Jeg gentager mig selv, og du gentager dig selv, og det er der ingen, der får noget ud af. Jo, men det er som om, at du ikke... Det er som om, at du Mikkel, ikke... der er over 20, der gerne vil ringes op. Men jeg er da ligeglad, hvad og jeg andre kan ikke mennesker rådgive dig mere. er i kø. Det her, det er mine børn. Jeg vil gerne have dig til at svare på, hvad det er, jeg skal gøre, når der er gået et stykke tid. Nej, prøv, lad være med at afbryde mig. Lad være med at afbryde mig. Nej, det har du nemlig. Fordi lad os antage, at der er gået et år. Min sag bliver afgjort i januar. Lad os antage, at jeg laver en ansøgning til januar næste år. Så er der gået et år, ikke også? Så vil I gerne kigge på den igen, ikke? Det er ikke mig, der træffer afgørelse om vi vil kigge på den igen. Det er visitationen. Jeg vil anbefale dig, at du arbejder med det, de har skrevet, de er bekymret om, og du sender en ansøgning igen om et år. Ja. Og hvad er det, jeg skal arbejde med så, som de er bekymret om? Det kan du læse i din sag. Men hvorfor læser du ikke sagerne, når du ringer? Mikkel, hør. Jeg er nødt til at slutte nu, fordi vi kører i ring. Okay. Jeg kan ikke hjælpe dig mere. Må jeg ikke bede om dit navn, bare så jeg ved, hvem jeg har snakket med? Mikkel, vi slutter nu. Jamen, må jeg ikke bede om dit navn, så jeg lige kan skrive ned, hvad du hedder? Mikkel, vi slutter nu. Det har jeg hørt, men kan du ikke give mig dit navn? Det vil jeg så ikke få. Det var så Familieretshusets rådgivning. Den her, den bliver optaget den her samtale og offentliggjort.